Velkommen til Folkets Skole podcast. Den danske folkeskole har i de seneste år lidt et knæk. Der er flere og flere forældre, der tager deres børn ud af folkeskolen og ind i privatskoler. Mere end 18% af alle skolebørn i Danmark går i privatskole. Er den danske folkeskole i opløsning? Har vi glemt de gode historier, og har vi glemt alle goderne ved den mangfoldige folkeskole? Den, som giver os lige kår i starten af vores liv, lige meget hvor og hvem vi er. I denne udgave af Folkets Skole podcast har vi fokus på lærernes vinkel. I samarbejde med den nyuddannede lærer Esben Larsen prøver vi at komme lidt i dybden med, hvad der sker nu og her, og på den gode historie. Jamen, jeg hedder Esben, og jeg er 26 år gammel, og jeg har været uddannet i snart 2 år. Hvorfor jeg har valgt at blive lærer? Jeg tror, jeg egner mig bedst til at arbejde med mennesker og ikke sidde på et kontor. Og jeg synes, det giver rigtig meget at hjælpe børn, både socialt og fagligt. Og den der følelse af, at man kan se, at de rykker på den ene eller anden måde, det er vildt fedt. Fordelene ved folkeskolen er, så er det, at det repræsenterer jo ligesom også virkeligheden. At vi har både borgmestersønnen og flygtningedrengen, der er der i samme klasse. Og det synes jeg egentlig er ret lærerigt for både børn og voksne, at man ligesom lærer at skulle respektere forskelligheder, både i forhold til social baggrund, men også økonomiske muligheder og begrænsninger, og religion og så videre, at man kan finde ud af at behandle hinanden ordentligt. Og det tænker jeg er en stor styrke ved folkeskolen, som der er i højere grad end på privatskolen. For mig at se, så er folkeskolen, vil jeg gerne være med til at støtte op omkring den. Fordi jeg tror, det er vigtigt, at man lærer at være en del af et fællesskab, og hvad det vil sige, og at man skal være solidarisk over for de andre, samtidig man også nogle gange skal lære, at man også skal sige fra, og man skal kunne gå på kompromis, og man skal nogle gange kunne sige, nu vil jeg gøre det her. Alle de forskellige facetter af det at være en del af et fællesskab, tænker jeg er rigtig lærerigt. Og nogle gange, når man ser det lykkes, så bliver man rigtig glad. For eksempel så, den skole, hvor jeg var på, der var 35% tosprogede, primært muslimer blandt dem. Og der var et Lucia-optog i den lokale kirke, hvor 3 af pigerne var muslimer, og som bare tørklæder, men var med alligevel. Og det synes jeg er et godt eksempel på, hvordan man godt kan tage del i det fællesskab, man er, og samtidig respekt for sin egen baggrund, at det var helt fint, de stadig bare tørklæde. Men de deltog i den her gamle danske tradition, og det synes jeg var et rigtig, rigtig fint eksempel på, når folkeskolen fungerer. Jeg bliver glad, når jeg ser ude i skolegården elever løbe sammen på tværs af hudfarve, religion, social rang. Det er sådan noget, hvor man tænker, det er derfor, det er værd at tage kampen i folkeskolen. Og det er sådan noget, der gør, at man får smil på læben og motivation til at fortsætte med at undervise.